Mit navn er Michael Holm. Velkommen til My Lean Life. I sidste uges video, der snakkede jeg lidt om det her med cutting and bulking. Og jeg har det jo sådan, altså som jeg sagde sidst, jeg synes det er lidt, altså ud fra mit udgangspunkt, så er en afstemt, sund kost hele året væsentligt bedre end at man går til ekstremerne flere gange om året. Og det vil sige, at man går ind og laver en bulking, det vil sige, at man lægger ekstra kalorier på, for så at gå i en cutting fase bagefter. Cutting fasen kan dog være en rigtig, rigtig god ting i en periode, og som jeg sagde sidst, jeg mener, at det, altså kører man den 10 uger en gang om året, så er det fint. Og så dækker det ligesom det der kan være fordelen ved at køre en cutting periode, det er, at man kan sige, når man går til angreb på fedtprocenten, og det er jo i princippet det du gør på en cutting, så for det første så kommer det til at hjælpe det videre forløb, fordi at de fedtceller der sidder i kroppen, de overskydende fedtceller, jo medvirker til, at kroppen bliver mere inflammeret. Fedtceller producerer de her inflammatoriske cytokiner, som gør, at for det første så er det rigtig, rigtig farligt i forhold til, at de her inflammatoriske processer, de også er med til at påvirke både dit energiniveau, og de er med til at påvirke de almene processer i kroppen. Men det er også det, at inflammerede fedtceller rent faktisk er rigtig, rigtig svære at komme af med. Så der kan en cutting fase være rigtig, rigtig god. Jeg mener ikke, man skal tage den i starten af et forløb. Jeg mener, man skal tage den senere i et forløb, altså når man har været i gang et stykke tid. Jeg gik jo ind i min efter 20 uger. Jeg er stadigvæk i gang med min 10 ugers periode nu. Og der mener jeg, at når du starter på et vægttabs- og et fitnessforløb, start med at lære de der processer, de der livsstilsting, som du skal leve på resten af dit liv. Altså de der ting, som gør, at du får en sådan livsstil. Når du så har gjort det et stykke tid, så kan du gå ind i en cutting fase. Og det skal man være mentalt klar på, fordi det er ikke det er ikke helt barnemad. Men omvendt kan man sige, at der sker også nogle ting med kroppen rent energimæssigt, som rent faktisk gør, at man får et andet overskud. Det er min oplevelse i hvert fald. Og i næste uges video, så vil jeg komme lidt mere ind på de der processer, jeg har været igennem i min cutting fase, de redskaber, jeg har brugt. Men jeg vil også komme ind på, hvordan det rent faktisk har påvirket min krop. Men hvis vi kigger på fordele og ulemper ved det, så kan man sige, at fordelen er rent faktisk, at energiniveauet det stiger. Du får en hurtigere nedgang i din fedtprocent. Og når du får en hurtigere nedgang i din fedtprocent, så vil den muskelmasse, du allerede har nu, rent faktisk også blive tydeligere. Så på den måde kan man sige, at det er også et redskab til at få noget motivation og sige, kæft, det her, det er sgu fedt. Og man får noget payback for sine anstrengelser. Det var egentlig det, som jeg ville snakke lidt om nu. Det var det her med, hvorfor gå ind i en cutting fase, hvorfor gøre det, når nu jeg sagde sidst, at bulking og cutting som sådan ikke er, altså jeg vurderer det lidt som spild af tid. Også fordi, at man kan sige, det handler også lidt om kalorier, og det handler lidt om kvaliteten af kalorier. Og der er ikke nogen grund til at smide en masse kalorier på, som du så bagefter skal ud og smide på en streng cutting periode. Men cutting som sådan, det der med, at du via kosten går direkte til angreb på fedtprocenten, og det skal vi være helt enige om nu. Fedtprocenten, og når vi snakker angreb på fedtprocenten, så starter det satan i køkkenet. Det er kosten, der er 100% primus motor på den.
Det der så er toppen af kransekagen, det er selvfølgelig styrketræningen. Rigtig mange vil måske sige, at det er cardioen, men der er jo så lige den der lille differentiale, som hedder, at din cardiotræning, den forbrænder fedt her og nu, men din styrketræning, den forbrænder altså også fedt på din hviledag. Så kosten og styrketræningen, det er de to ting, som driver din fedtforbrænding. Hvad du så laver cardio derudover, det er jo kun et plus, kan man sige. Det var det, jeg ville snakke om i dag. I næste uge, som sagt, så går jeg lidt mere ind i, hvad det er rent faktisk er, jeg har gjort, og hvordan det har påvirket min krop. Og så er det, vi snakker om der. Så ved du hvad, det er skide godt vejr udenfor, solen den skinner. Så ud og leg, ud og få noget motion, ud og røre. Og så lige et sidste råd, ikke? Så længe det er så varmt, så husk lige din væskebalance. Hej.